Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Mie. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Mie. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Mie. Han hjælper sine venner og alle dem han kender. Postmand Per er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil med sin kat Emil. Han mødes med et smil, hvor inden han kommer. Måske er der brev til dig, han banker på og ringer på. Ja, brevet er på vej. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil. Her er post på landet, men han kan så meget andet. Postmand Per er en meget flittig mand. Postmand Per er en meget elsket mand. Postmand Per er en meget herlig mand. Åh, nej. Og jeg kommer for sent på arbejde. Hej så længe, Per. Hej, skat. Godmorgen, Poul. Godmorgen, far. Åh, nej. Det lyder, som om du er blevet forkølet. Mon ikke du skulle blive hjemme i dag? Men far... Du skal jo på arbejde, far. Næh, ikke nødvendigvis. Jeg kunne godt ringe til fru Madsen og sige, at jeg bliver hjemme i dag, fordi du er syg. Åh, er det rigtigt? Ja, men det er kun, hvis du virkelig mener, du er for syg til at gå i skole. Åh, jo, jeg er helt bestemt for dårlig. Godt så. Jeg ringer lige til fru Madsen og så til caféen og siger det til mor. Nej, vi får ikke brug for postsækken i dag, Emil. Vi bliver hjemme og tager os lidt af Poul. Mau? Åh, det går nok, Per. Der er kun et par breve i dag, og dem kan jeg aflevere for dig. Jeg håber, lille Poul snart får det godt. Hej, hej, Per. Åh, Bonnie. Jeg skal ud med breve. Nå, hvor har jeg lagt min gamle posthat? Åh, det bliver ligesom i gamle dage. Smut du nu ud og leg, Bonnie. Åh, hvorfor kan jeg ikke sidde i stuen og se noget fjernsyn? Poul, hvis du er syg og dårlig, så er det bedst for dig at blive i sengen. Læg dig nu ned og hvil dig lidt. Men hvis du mangler noget, så ring med klokken. Så kommer jeg straks op. Tak, far. Miau. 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 Jeg kan ikke lege med dig, Emil. Jeg skal jo være syg. Det ved du godt. Miau, miau. Åh, det er så kedeligt. Miau, miau. Hvad er der, Poul? Mangler du noget? Kunne du ikke lige give mig en eller anden tegneserie, far? Jo, selvfølgelig. Miau? Det er sjovt at være syg. Miau. Halløj, Bonnie. Mangler du nogen at lege med? Jeg beklager, men der er syge dyr, der venter på mig.
Hallo Emil. Det er underligt, at vi ikke skal ud med post, synes du ikke det? Miau. Miau. Kommer nu. Miau. Miau. For at se, hvordan det går mig. Stop nu, Bonnie. Jeg har jo ikke tid til at lege nu, nej. Hold så op, Bonnie. Jeg bliver jo helt rundt, så. Milde himmel. Værsgo, Poul. Jeg tænkte, du måske var tørstig. Tak, far. De ser meget bedre ud, Allan. Nu skal de nok blive raske. Tak, Anne. Jeg er jo lidt øm om mine får. Mine får! Karen! Maren! Mette! Hvad i alverden er der med dig, Bonnie? Du må ikke få skræk fårene sådan. Leder du stadig efter nogen at lege med? Smut nu, Bonnie. Måske kan vi lege senere. Hej, Allan. Hej, hej. Nu skal jeg gå, Bonnie. Maren! Mette! Ja! Jordbær-is! Hvad? Jeg mener, tak, far. Det kan få min dumme hals til at blive meget bedre. Bonnie, det er farligt at lege på vejen. Du kunne blive ramt. Kom så. Så kører jeg dig hjem. Hvad er der, Bonnie? Synes du, jeg skal gå med dig? Emil? Er det dig? Fint klaret, Bonnie. Bare rolig, Emil. Vi skal nok få dig op derfra. Miau, miau. Bliv hos Emil, Bonnie. Jeg kommer straks tilbage. Miau, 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 miau. Nu kommer jeg, Emil. Miau.
Jeg kommer nu, Emil! Så, lille Emil, nu er jeg her. Lad mig lige se på dig. Det ben er vist brækket. Hør nu her, Emil. Jeg giver dig først noget smertestillende, og så får vi dig op herfra, ikke? Miau. Mor! Goddag, min skat. Jeg gik tidligt hjem for at se, hvordan du havde det. Hvordan går det med dig? Meget bedre. Og Per, du ser ikke så godt ud. Jeg har det fint. Jeg er vist bare lidt træt. Har Emil gemt sig heroppe? Nej. Nu du siger det, så er det længe siden, jeg har set ham. Nå da. Kan jeg vide, hvor han kan være? Det er rigtig fint, Bonnie. Nu er han her snart. Hvordan går det derinde, Emil? Vi må have dig hen på klinikken og få det ben ordnet, ikke? Hej, Anna. Hvad? Emil er såret. Nej. Ja, vi kommer med det samme. Mor, hvad er der sket med Emil? Han faldt ned i et hul og brækkede benet. Han er på klinikken. Jeg tager straks derhen. Far, det er min skyld. Hvis du ikke skulle passe på mig, så ville Emil ikke være gået. Og så var det ikke sket. Du kan da ikke gøre for, at du blev syg, skat. Din far har ret, Paul. Men jeg er ikke syg. Nå. Jeg var i starten, men så fik jeg det bedre. Men det var så sjovt, så jeg lod som om. Paul. Stakkels Emil blev rigtig syg, og det er min skyld, fordi far skulle rende rundt og passe på mig. Hvor er jeg ked af det. Det her snakker vi om senere. Nu kører vi. Bare rolig, Emil. Jeg kigger lige efter, om du eventuelt har brækket noget andet. Ja, det ben er tydeligvis brækket. Men det skal vi nok få orden på i en fart. Jeg lægger det i gips. Det må du undskylde, Emil. Bliver han nu rask igen, Anna? Ja, ja. Han kommer ikke til at hoppe rundt, som han plejer. Men han kommer snart på mærkerne igen. Jeg lover at passe ekstra godt på dig, Emil. Vi er da meget taknemmelige, Anna. Det er Bonnie, I skal takke. Jeg kunne ikke have fundet Emil uden hende. Tusind tak, Bonnie. Kom så. Vi må have Bonnie og Emil hjem. Du har vist også brug for at komme hjem. Jeg tror, du er blevet forkølet. Jeg synes, jeg er lidt tørstig, Emil. Hvad siger du? Ja, det er godt, du er hurtig, Paul. Ja, far. Bare rolig, Per. Jeg holder godt fast. Nej. Det var det, skat. Bladene sad fast i tagrenden. Tak fordi du fjernede dem. Jeg ved godt, du har lidt højdeskræk. Hvorfor kan du ikke lide at være højt op, far? Ja, jeg bliver bare bange som ind. Nå,
Men nu blev det klaret. Så må jeg hellere komme hen efter posten. Og vi skal have pakket din rygsæk, Paul. Nå ja, du skal jo op og vandre i bakkerne sammen med Ajay. Ja, og vi skal grille vores frokost. Hej, far. Hej, og god tur. Kom så, Emil. Vi skal på arbejde. Ja. Kort. Ja. Et campingbord. Jo. Hejsa, Allan. I ser ud til at have travlt. Ja, Per. Vi flytter fårene op i bakkerne. Der er mere græs til dem deroppe. Jeg vil altså ønske, at Bessie kunne blive her hos mig. Bessie har været Billys kæledyr, fra da hun var lille lam. Nå, javel ja. Jeg er sikker på, hun får det godt, Billy. Og du kan da bare besøge hende, når du har lyst, ikke? Det kan jeg vel. Vi må hellere se på Footify, Møg, at det er nok utålmodig efter at komme afsted. Jeg er på vej til stationen, Billy. Du kan køre med mig, hvis du vil. Hurra! Tak, Per. Vi ses, far. Ha' en god dag, knægt. Hej, hej. Hej, Bessie. Hej, Billy. Hej, far. Hej, Paul. Du store, Ajay. Sikke en masse grej. Han skal bare ud og gå en lille tur. Jeg skal da lave grillfrokost til 5. Når man går op i bakkerne, piger, så må man være parat til hvad som helst. Kom så, unger. God fornøjelse. Hej, hej. Værsgo i, mine damer, ned med jer. Bare rolig, Bessie. Billy kommer snart og besøger dig. Far, er du sikker på, at vi går den rigtige vej? Far, er du klar over, at du har holdt kortet på hovedet? Og den vej til Grønnedal-klippen. Og man skal huske at lukke ledet, så dyrene ikke løber ud. Ja, far. Altså, er din far altid så alvorlig, når han er ude på vandretur? Ja, altid. Grønnedals klippe. Vi slår lejr her. Kan vi ikke lave bålet på toppen af klippen, Ajay? Næh, Sara, det er alt for farligt. Desuden er det meget bedre at have bål her, hvor der er læge.
Ew. Åh, for søren. Hold da op. Prøv lige at se de får op på toppen af Grønnedal-klippen. Jeg tror bestemt ikke, de skal stå der. Det må vi hellere kigge lidt på. Bessie! Er pølserne snart færdige, far? Nu skal jeg se efter. Tak, Adjay. Jeg synes, det lyder som... Bessie! Åh, nej! Gå tilbage, Bessie! Nej, nej, bliv, Bessie! Jeg kommer! Du kan ikke klatre der, Billy. Det er alt for farligt. Men... Hun styrter! Adjay! Adjay! Per! Jeg kunne høre dig. Hvor er du? Heroppe. Gå tilbage til vejen, Adjay. Få fat i noget hjælp. Det gør jeg, Per. Og I børn, I bliver her. Også dig, Billy. Hjælp! Stop! Hjælp! Goddag, Adjay. Hvad er vejen? Åh, Anna. Sikke et held. Der står et får halvvejs op ad klippen. Nå, for søren. Stakkels Bessie. Hvad katten skal vi gøre? Bare rolig, Billy. Anna skal nok få Bessie ned. Hvordan skal vi så gribe det an? Jeg vil gå op til toppen, bruge mine klatreræb til at komme ned. Og så vil jeg lægge en sele på Bessie og fire hende ned på jorden. Godt. Ej, hvor er det bare fantastisk. Kan du binde ræbet fast til træet, Per? Jeg vil fire mig ned til Bessie. Er det sikkert? Bare rolig. Jeg har gjort det masser af gange. Okay. Jeg er klar. Held og lykke, Anna. Det er okay, Bessie. Stå nu stille. Sådan. Så, nu sidder den godt. Så, vær du stille, Bessie. Du skal nok komme ned til Billy lige nu. Hvad sker der? Ræbet sidder fast på en knast, Anna. Nej. Kan du løsne det? Ikke heropfra. Så må du nok klatre ned og gøre det. Nej. Far er bange for højder. Okay, Anna.
kommer nu. Godt, Per. Ja, du. Jeg er også bange, Emil. Men vi kan jo ikke have de to til at hænge der, dingle, vel? Der er ikke noget at være bange for. Jeg så Anna gøre det. Og det gik godt. Hold rebet helt stramt, Per. Og langsomt kom ud over klippen. Nu kommer jeg, Anna. Hvor er han modig? Ja, det er han. Bare rolig, Bessie. Jeg holder dig. Så er der, Anna. Det er... Det sidder godt fast. Sådan. Med Pers hjælp klarede vi det begge to, Adjay. Altså, jeg troede, du var bange for højder. Jamen, det er jeg. Men jeg måtte jo redde Anna og Bessie. Du var fantastisk, Per. Du kan komme med mig på klatretur, når som helst du har lyst. Hoho, nej, ellers tak, Anna. Sådan en bjergredning er skam mere end nok til mig. Godmorgen, Per. Godmorgen, Emil. Godmorgen, fru Madsen. Det er sørme koldt i dag. Det her er desværre alt, hvad der er til dig i dag. Du bliver nødt til at hente resten af posten på stationen. Adjay skulle være kommet tilbage fra Kirkeby med den nu. Adjay, er der noget i vejen? Ja. Der er noget i vejen. Toget er stivfrosset, så jeg kan slet ikke køre til Kirkeby og hente post i dag. Og nu har jeg så prøvet at åbne vandrøret, så jeg kan få hende i gang igen. Det ser nu ud, som om det går temmelig godt. Nej. Nu får jeg aldrig toget til at køre igen og se på P-pladsen. Tak, skæveben. Alt det vand er frosset til is så hurtigt. Hvordan slipper jeg dog af med al den is? Det må du nok spørge om. Men nu hvor jeg ikke har ret meget post at bringe ud, så kommer jeg snart tilbage og giver dig en hånd. Tak, Per. Ja, det er glat. Rolig nu. Det var tæt på. Miau. Forsigtig, Emil. Miau, miau, miau. Miau. Kom så her, Emil. Vi skal ud med posten. Mira, hvad laver I her? Skulle I ikke være i skole? Jo, men varmen virker ikke. Så lærer Palsen at sende os hjem, indtil han får det lavet. Dormille, stakkels Pallesen. Mor, må vi godt lege udenfor? Ja da, men pas godt på, det er meget glat i dag. Tak, mor. Goddag med jer. Skal I ikke i skole?
Nej, for varmen er gået i stykker. Vil du have en tur på vores kælp, Per? Ikke i dag, tak. Mor og I er bare i to. Tak. Kom, Kate. Mæv. Værsgo, Julie. Tak, Per. Hvad er det, du laver? Jo, det er jo glat med den is, og jeg smider noget grus på stien. Så kan man gå sikkert. Sikke en god idé. Det er lige det, at jeg har brug for til sin frosne p-plads. Jeg har faktisk mere end rigeligt. Du er velkommen til at tage den her sæk og gøre et forsøg. Tak, Julie. Det er sødt af dig. Jeg smutter. Hej, hej. Gå nu forsigtigt. Jeg er jo ikke færdig med at gruse endnu. Ups. Ja, det kan jeg mærke. Ups. Tada. Så er det Pers hop. Ja. Kom så, Emil. Det er ligesom en rigtig skøjtebane. Den er også super god til at glide på. Se mig. Wow! Superman på glatis. Wow! Det er fantastisk. Nu er det mig. Jeg skal nemlig danse på isen som en rigtig skøjteprinsesse. Det er da kedeligt. Kom, Billy. Vi skal se, hvem der kan glide længst. Godt forsøg, Mitter. Tak, far. Men det, du mangler, er et par skøjtestøvler. Jeg havde engang nogen, der lå og flød et eller andet sted. Må jeg godt prøve dem, far? Ja. Hvorfor ikke? Jeg har ikke meget held med at reparere toget. Vi kunne tage og prøve begge to. Jeg vil se, om jeg kan finde dem. Tak, far. Kommer du, Emil? Flyt jer for. Jeg skal aflevere nogle breve. Ouch. For katten. Den is gør alting meget besværligt. Jeg håber, at jeg klarer sig nede på stationen. Måske var det ikke nogen rigtig god idé med de skøjter, når det kommer til stykket. Kom nu, far. Det bliver da sjovt. Undskyld, far. Det er i orden. Kom nu. Prøv at snurre. Det er flot, Peter. Det er du god til. Man skal bare øve sig, så går det. Jeg tror, jeg vil nøjes med at køre toget. Pas på, AJ! Hey! Pas på, drenge! Halløjsa, Teddy! Pas på! Jeg har noget post til dig, Teddy. For katten, Per. Det var imponerende. Tak. Ja, det er jo noget af et job at bringe post ud med alt den sne og is overalt. Nå ja, men se, det er her min sidste opfindelse vil være nyttig. Det er Teddy Gorms automatiske afisningsmaskine. Den smelter alt sne og is i en mægtig ruf. Se her. Det eneste, man skal gøre, er at pege direkte på det, man vil afise. Sådan her. Wow! Ja, det er imponerende. Adjay kunne godt bruge den til at afise toget og parkeringspladsen. Jamen, hvad venter vi på? Kom dog.
Kom nu, I to. Vil I ikke også prøve at skøjte? Næh, det her det er da meget sjovere. Ej, jeg vil prøve, om jeg kan finde noget at glide på, så det kan gå hurtigere. Wow! Åh, kom nu, Billy. Hvis det skal være rigtigt, så skal jeg have en skøjtepartner. Nej, skøjter er for piger. Hvorfor? Fordi drenge ikke kan, hva? Kan jeg vel nok. Så gør det. Vis mig det. Nå, godt så. Hey! Åh, jeg kan skøjte. Ja, var det så ikke her sjovt? Se, jeg fik de her sække på postvognen på toget til at glide på. Hvad er det for noget, I gør? Ikke noget. Kom nu, lad os prøve de der sække. Men jeg troede lige, du ville være min skøjtepartner. Juhu! Hør alle sammen, kommer for dejlig varmt chokolade? Hvor er du blevet god til at skøjte, Mia? Billy og Paul, har I også prøvet skøjterne? Nej, vi har bare glædet. Åh, javel. Mor og far, vil I ikke komme og se min isdans? Jo, så snart du har drukket din chokolade. Jeg ved, hvor er Jay er blevet af. Ja, han er ikke her, og han har ikke haft meget held med det her. Se de istapper der. Vent til jeg har været rundt med maskinen. Skulle vi ikke prøve den på toget først, så kan vi tage P-pladsen bagefter. Nå da, Pia. Hvordan fik du bugt med alle de istapper? Med Teddys nye afisningsmaskine. Hvad siger du så? Det er utroligt. Tak for det. Så vil jeg ordne P-pladsen nu. Nej, stop! Hvad så? Vi vil ikke af med isen på parkeringspladsen. Hvorfor ikke? Det er vores isbane. Isbane? Nå ja, de har leget på isen hele dagen. Mira har endda øvet sig på en isdans på skøjter. Ja, nu I siger det, så kan jeg nu også godt lide skøjtedans. Jeg vidste ikke, du kunne stå på skøjter, Teddy. Nej, nej, jeg har to venstre fødder, men jeg kan godt lide at se på. Jeg mangler altså bare en at skøjte sammen med, så jeg kan lave min flotte isdans. Kan du skøjte, Per? Nej, desværre ikke, Mia. Jo, Per, det kan du da. Du havde ganske vist ikke skøjter på, men du lavede da en flot opvisning tidligere. Du skulle da lige tage og prøve. Jeg tror ikke, det er nogen god idé. Jo, Per. Alle de rigtige skøjtedansere har partner at danse med. Kom nu, Per. Du kan jo godt. Hvad sagde jeg? For pokker, Emil, det er de hotteste isdansere, jeg nogensinde har set. Tak, Per. Hvor var du altså bare god.
Mange tak. Slog du dig meget, Per? Næ. Men jeg tror nok, jeg vil overlade skøjterne til rigtige isdansere som dig fra nu. Glædelig jul, Per. Glædelig jul, fru Madsen. Du mildes ikke en masse post. Det er jo også jul. Ja, skønt. Og der er juleshow i aften. Mira skal spille Askepot. Og Poul, han skal være prinsen. Og Emil er Askepots kat. Du er tidlig på den, Adja. Hvor dejligt. Træet får det virkelig til at føle som jul. Jo, jeg må hellere få fart på. Farvel, skat. Farvel så længe. Glædelig jul, alle tre. Hej, Per. Glædelig jul, Per. Vi striler græskar. Han skal trække Askepots gyldne vogn. Ja, jeg skal sandelig love for, at han bliver fin. Han nærmest skinner. Wow! Lad Pallesen, jeg tror, at jeg skal være helt forrest på scenen i hele stykket. Det er jo Askepot, der er hovedpersonen. Ja, Mira. Javel. Halløj, Palle. Har din post? Hvad foregår der? Vi har en sidste prøve, inden vi optræder i eftermiddag. Eller vi ville have, hvis det ikke alle sammen var så tumsefjollet. Ups. Jeg tror, jeg vil overlade det her til jer. Jeg skal love for, at sneen den ligger sig tykt. Kom så, tøs. Der er ingen tid at spille. Hele Grønnedal venter jo på det træ. Åh, himmel! Hvem er den skønhed, der kommer der? Det er bare den grimmeste stedsøster! Er det der Askepots slæde? Hvor er den flot, Teddy? Den er klar nu til at komme hen til skolen. Fint. Jeg skal ned på stationen. Jeg har nemlig lovet Adjay at hjælpe ham med juletræet. Vi ses, Teddy. Det gør vi. Nu er vi snart hjemme, tøs. Håber jeg. Hvad synes du? Helt fint, ikke? Nej, Benny, det er hæsligt. Du har fuldstændig ødelagt det hele. Hvad er der med hende? Ved det ikke. Okay så. Du får noget at drikke. Åh nej. Der er ikke noget vand tilbage. Det må være helt frosset. Jeg er kommet for at finde ejeren af denne... af denne glas tilfald. Af den her... glas tilfald! Poul, du burde da kun teksten nu. Undskyld, Mia. Mia skal ikke sige ordene til Poul. Det er mit job. Nej. Jeg håber, det er nok til at komme hjem. Ellers får Grønnedal ikke sit juletræ til juleaften. Goddag, Nisha. Er Adjay kommet tilbage? Nej, ikke endnu. Måske sætter han fast i sneen. Bare rolig, Nisha. Jeg vil prøve at kigge efter ham. Han kan ikke være langt væk. Det er jeg glad for. Pokkers.
Skinnerne er blokeret. Nå, hvor har jeg nu lagt den skovl? Den er her ikke. Så har jeg glemt den. Hvad skal jeg da gøre nu? Den hvis sko passer denne fod skal... Nej, Paul. Det er den hvis fod passer denne sko. Far. Far. Vent nu lidt, Benny. Sarah. Jeg kunne ikke gøre for det. Der er ingen, der tager det alvorligt, nej. Vi kan slet ikke lave en ordentlig forestilling. Nej. For syv, Søren. Jeg kan ikke komme igennem den sne. Hvad skal jeg nu gøre? Nå, jo. Kom her, Mia. Det kan ikke være så slemt. Jo, Anna. Jeg ville så gerne have, at alting var perfekt til stykket. Men alt er gået galt. Anna. Undskyld, jeg afbryder. Men kan jeg låne græskar et par timer? Græskar? Men Per, du kan ikke tage græskar. For Askepot kan ikke komme til ballet uden ham. Jeg beklager, Mia. Jeg ville ikke bede om det, hvis det ikke var vigtigt. Og vi tror, at din far og toget sidder fast i sneen. Og jeg skal bruge græskar for at prøve at finde dem. Jeg gør græskar klar med det samme. Klar, far, det så? Ja, det er klart. Bare rolig. Her er han, Per. Tak, Anna. Gå du bare ind igen, Mira. Du og dine kammerater skal jo gøre klar. Det går bare ikke særlig godt. Nå. Jeg vil så gerne have, at det blev en succes. Men de er da ligeglade, og jeg råbte. Og nu er de alle sammen sure. Skidt med det. Måske er det lige nu, du skal gå tilbage og fortsætte. Ja. Okay, Per. Det skal jeg nok. Godt, Mia. Og tag det roligt. Vi er tilbage igen på ingen tid. Halløjse. Et stykke skylden slæde, parat til at fragte en prinsesse. Måske ikke en prinsesse, Teddy. Snarere en postmand. Hvad? Det duer ikke. Det vil tage timer. Og hvis jeg ikke kommer hjem i aften, så er der ikke noget træ og ingen rigtig jul i Grønnedal. Der bliver nu ikke noget at grine af, hvis vi ikke finder Ajay og får dig tilbage, før stykket starter. Det er godt, Græskar. Rolig nu. Nå. Ja, hvad siger I så? Nej. Her, Sara. Jeg kan hjælpe. Tak, Mia. Og dig og mig, Askepot. Vi lever lykkeligt til vores dages ende. Det lyder godt, Paul. Tak, Mia. Kom så alle sammen. Vi skal give dem en forestilling, de aldrig vil glemme. Yeah! Super! Det lyder som... Græskar, Ajay og Per. Hvor er det godt at se dig. Jeg troede, jeg skulle sidde her hele natten. Vi må have dig hjem, før der kommer endnu mere sne. Men jeg kan da ikke efterlade toget. Bare rolig. Teddy kommer og rydder sporene med sin sneplov i morgen tidlig.
okay, Per. Så kører vi. Vi må have det træ hjem til Grønnedal. Gad vide, hvor Per og Græskar er. Vi skal lige straks bruge den gyldne slæde. Bare rolig, det skal jeg nok klare. Se, Askepot. Her er den magiske vogn, der vil køre dig hen til ballet. Tak, Billy. Det var så lidt mere. Jeg mener, Aske. Kom, Kat. Afsted til prinsens palads. Flot klaret, Græskar. Kom så. Måske kan vi stadig nå stykket. Den passer! Askepot, du skal være min brud. Ej, hvor er det godt. Åh, Poul. Jeg gik desværre og klip af stykket. Og jeg er ked af, at jeg ikke nåede at komme tilbage med græskarmier. Skidt med det, Per. Har far klaret det? Han var lige bagved. Hallo? Far og Jay. Jeg er ked af, at jeg kommer for sent. Det er okay. Når bare du er kommet tilbage, far. Jeg har en særlig overraskelse. Til alle. Kom med udenfor. Miau. Jeg vil gerne sige tak til Per, som frelste mig fra sneen og reddede Grønnedals juleaften. Åh, far! Dig og Per endda lagt gaver under træet. Hvad? Men jeg har ikke lagt nogen gaver. Har du, Per? Næh, men jeg tror, jeg ved, hvem der har. Sådan, Emil. Så blev det alligevel en helt fantastisk juleaften. Glædelig jul, alle sammen. Glædelig jul! Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Mie. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille katte Mie.